trapper nogle steder. Jeg går op ad trappen nu. Hvor fedt, der er en trappe. Jeg tænkte nok, der skulle være en trappe et sted. Jeg glæder mig til den ene tur. Altså, at man måske kom ind i den verden, de levede i, og så prøvede at gå rundt, og sådan, hvor mennesker derinde måske også kunne gå rundt. Og mennesker kunne sige noget til os. Som for eksempel Valhall eller et eller andet. Ja, eller Adam og Eve, så kunne man jo komme ind i den der partysavn eller sådan. Jeg synes, man kan også sådan lidt bedre forstå det, hvis man selv sådan, har oplevet det. Eller på den måde, ja. Hvis man selv har oplevet det, så er det nemmere at forstå. Hvordan tænker du? Altså jeg tænker sådan, hvis du for eksempel læser en historie op om vikingerne, så kan jeg godt sådan tænke, at jeg ved ikke, hvordan det ser ud, eller jeg ved ikke noget. Jeg kan kun forestille mig, hvad Altså, det nu synes jeg jo også selv, at historie er ret kedeligt. Men hvis jeg måske sådan selv kunne finde ud af, hvordan det var inde i verden. Ja, eller i de der, for eksempel for 1000 år siden, hvordan det så ud. Og så ville jeg måske også sådan være mere på i historietimerne. Fordi man har så billeder ind i hovedet. Ja. Ja. Og man søgte også efter det, hvis det var spændende. Og så, så var det bare sådan, at man kunne huske det. Og jeg tror ikke, at det gør i historien lige nu, Majerne, at der er nogen, der søger efter det. Nej. Man kunne bruge dem til, hvis man som forskellige spil, som for Minecraft eller Call of Duty eller sådan, så kunne man lave nogle handsker og sådan nogle sko, og så kunne man gå rundt. Så kunne man gøre det i virkeligheden, uden at flytte sig, men bare stadig, hvor man bare bevæger fødderne og armene. Så kunne man bruge det i spil, hvis det var. Hvorfor kunne det være sjovt? Så spiller man også på en måde også formation. Men det hvad kunne det også gøre, tænker du? At man føler, at man er inde i spillet.